Velkommen til Lolland Falsters lokal-tv fra Multimedieklubben. Det her er TVM. Vi starter op med de lokale nyheder, hvor vi først skal kigge lidt nærmere på vintervejret, som endelig viste sig i sidste uge, og der skulle være mere på vej. Så laver vi det, der hedder en virtuel orienteringsaften. Alle uddannelsesinstitutioner er i øjeblikket lukket, og det skal de være et stykke tid endnu. Nu begynder man at blive nervøs for de kommende eksamener. Også introaftenerne, som skulle være her i januar, er man nødt til at holde digitalt. På Femern-forbindelsen følger man tidsplanen. Der har man ikke mærket så meget af coronarestriktionerne. Man er i øjeblikket ved at uddybe den store arbejdshavn, som skal være ved Rødbyhavn. Vi kigger nærmere på det skib, hvor en af verdens største gravemaskiner befinder sig. Men far, hvem har hjulpet dig med... Ja, der bliver du vist nysgerrig, hva'? Ja, du kender jo min statsbehandler nede på kommunen. Hanne? Hende med krøllerne? Ja, og de store. Jo, tak far. Jeg ved godt, hvem Hanne er. Efter nyhederne fortsætter vi med tredje del af Sprøjtehusrevyen 2020. Og vi slutter af med at besøge Traktormuseet i Eskilstrup. Vi får en gennemgang af formanden. Under krigen der var gode råd jo dyre til, fordi man kunne jo ikke rigtig få brændstof. Der var jo rationering på det. Men der var en del, der fandt på at lave sådan nogle gasgeneratorer. Og det er blandt andet en af dem. Og de kunne egentlig køre ganske fortræffeligt, selvom det var et monstrum at se på. Men det fungerede. Og der blev lavet en hel del, og der var også nogle landsbysmede, der selv kunne hitte på at lave sådan en. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM Nyt med de lokale nyheder fra Lolland og Falster. I sidste uge fik vi endelig en lille smagsprøve på, hvad vinteren kan byde på. Snevejr. Her kører vi nord for Nykøbing, hvor vejene var godt glatte. Der var blevet saltet godt fra morgenstunden om fredagen, da sneen faldt for anden gang i løbet af ugen. Mange børn, som var hjemme på grund af coronarestriktionerne, kunne komme ud og lave en snemand eller to. Men i løbet af dagen regnede det igen væk, og i øjeblikket er der ikke meget spor af vinteren. Nu lover Dansk Meteorologisk Institut så koldere vejr i løbet af denne uge. Allerede fra onsdag og torsdag skal vi ned omkring 0 grader, og frem mod den kommende weekend vil vi ikke komme over 0 grader i løbet af døgnet. Men om der er sne på vej, er til gengæld ikke sikkert. På grund af coronarestriktionerne er alt i øjeblikket lukket ned, ikke mindst mange af uddannelserne i Nykøbing, Nakskov og Maribo. Blandt andet SELF har sendt eleverne hjem. Der foregår undervisningen digitalt, og nu begynder man at blive nervøs for, om man overhovedet kan nå at gøre sig klar til de kommende eksamener. For kommende elever plejer man i starten af året at have introaftener, hvor man kan komme og se nærmere på uddannelserne. Det foregår i år digitalt, både på SELF og også på Katedralskolen i Nykøbing. Forleden, da vi talte med rektor Kirsten Danving fra Katedralskolen, fortalte hun, at man allerede sidste år også havde udfordringer med eksamenerne. Vi havde nødeksamen hele vejen, og det var jo ikke kun for os, altså det var jo på landsplan, at det handlede om der. Og i forbindelse med vores translokationer, der holdt vi 10 translokationer med forholdsvis kort tid, sådan så at alle kunne have familie med, og alle kunne få et håndtryk. Vi havde jo lavet det lille fif, at vi havde fået hvide handsker til alle studenter med en lille rød kant på, fordi vi ville egentlig gerne kunne give hinanden et håndtryk, når man afslutter en god handel sammen. Og det synes vi, at det øjeblik, at vi har afsluttet en eksamen, så skal man også kunne give hinanden håndslag på det. Netop Katedralskolen havde sat alle sejl til at lave en informationsaften, hvor kommende elever kunne komme og blive vist rundt på skolen. Men de har en nødplan i baglommen. Så laver vi det, der hedder en virtuel orienteringsaften. Så har vi planlagt nogle små filmklip, og der er vi parat til at gå ind og lave en virtuel orientering, som så vil kunne erstatte den. Det er allerede i morgen tirsdag den 12. januar, at Katedralskolen holder deres informationsaften fra kl. 19 på deres hjemmeside. I øjeblikket venter man spændt på, at smittetallene vil falde, så uddannelserne igen kan åbnes, så man forhåbentlig kan gå til eksamen igen til sommer.
Ved årsskiftet tog man spadestikket til den kommende Femern-forbindelse. Det foregik digitalt fra København, hvor transportministeren gravede i en kasse med jord, der var blevet kørt fra Rødby. Men selve forberedelserne til Femern-forbindelsen er i fuld gang, både på dansk og tysk side. I Danmark er man i fuld gang med at grave ud til den arbejdshavn, som skal være øst for Rødbyhavn. Her kan vi se billeder fra skibet Samson, hvor en af verdens største gravemaskiner skal uddybe området. Den store gravemaskine har en arm på 20 meter og en skovl, som kan indeholde 34 kubikmeter jord og sten. Her ser vi Patrick Bram fra Holland, som er offshore manager på Femern Belt Consult, vise, hvor stor graben er. Nu er man i gang med at lave stendigerne, og snart er arbejdshavnen færdig, så man kan gå i gang med at bygge selve tunnelfabrikken, som skal ligge inde på land. Og dermed slutter vi TVM-nyt for i dag. Nu skal vi videre med tredje del af Sprøjtehusrevyen 2020. Pensioneres. Ja, det tog jeg også, men I vil gerne have, jeg tog et år mere. Det er det samme her. Vi får aldrig en ende. Nej, hvordan skal det dog gå? Så er der en dejlig kold Tuborg til bord 8. Ja, hvor er jeg egentlig henne? Du går ind på scenen. Hvad vi har? Ja, han siger, du er gået ind på scenen. Tak. I lige måde. Ja. Nå, der var du, Helge. Vi kunne sgu ikke finde dig. Hvad vi har? Jeg siger, vi kunne ikke finde dig. Det har vi altså. Desværre ikke. Men vi har Tuborg. Ej, for helvede, Helge. Se nu det her. Nej. Ja. Det klarer jeg. Ja. Der er nogen, der har spildt på gulvet. Ja. Det er noget svineri. Ja. Ja. Hvad glor du på? Charlatan. Arbejder du også en uge, Gerda? Ja. Og de siger inden i fjernsynet, at vi skal blive ved, til vi sejner. Regner det? Nej. Nej, til vi sejner. Vi skal blive ved, til vi sejner. Ja. Nej, tak. Jeg er på cykel. Spil! Her troede man, at man skulle til at drosle ned og hjem og ligge på sofaen i ro og fred med portvin, sudoku og ur hjem. Men regeringen siger, det kan I lige så godt glemme. I 45 år, der har jeg passet mit job. Jeg vil så gerne hjem og have fødderne op. Men jeg har vand i mine knæ, og min ryg er slidt. De siger, at hvis vi går, så går det hele valid. De vil så gerne have, at vi bliver lidt længere og giver et ekstra nap og hænger i. De siger, der kommer til at mangle hænder, og hvem skal nu betale? Det skal vi. Vi havde ellers glædet
De siger, at vi skal vise noget samfundssind. Vi er simpelthen for dyre bare at gående omkring. Ja, vi skal bare pukle tv-styrter. Der er en respekt for alderdommen mere. De siger, vi går ældre med en byrde. Og vi bliver hele tiden utroligt, som det sker med årene. Ja, nu var det for eksempel sådan, at jeg skulle have en ny læge. Og så sagde min veninde til mig, du skal da have min. Poul Erik Hansen, åh, han er sådan en sød band. Og nu har jeg ham så. Så var det, jeg kom hjem om aftenen, og så jeg tænkte på, åh, Poul Erik Hansen. Jamen, jeg synes, jeg kender det navn. Det er jo ikke helt almindeligt, det, at jeg kender da ham. Ham har jeg da gået i skole med, tænkte jeg. Åh, dengang der var en bare sådan en høj og flot mørkhåret mand. Men, åh, hvor var han flot. Tænk, hvis jeg har fået ham som læge. Det kunne være godt. Så kom jeg derop første gang. Og det var ikke ham. Det var det ikke. Nå, det var også lige meget. Men efter undersøgelsen, så sagde jeg til ham, jeg kunne ikke lade være. Så sagde jeg til ham, har du gået på Nykøbing Katedralskole? Ja, det havde han. Af hver årgang? I 68, sagde han så. Så sagde jeg, så er vi jo gået i klasse sammen. Men så var det, at han sagde til mig. Nej, det gjorde han ikke. Så var det, at den lille, fede mand, han sagde, han havde også hornbriller. Og sagde han til mig, og hvad underviste du så i? Herre Søren, så skal vi lige have dig ind og sidde her, ikke også? Ja, det bliver godt. Ind i stolen med dig. Ja. Ui. Sådan. Ja, ja. Nå, der er kommet post, kan jeg se. Ja, jeg skal sige dig. Jeg venter på svar fra kommunen. Ja, jeg har nemlig fået bevilget sådan en lille smart en. Hvad er det nu, det hedder? Ja, det hedder en robotstøvsuger. Nå, ja, en robotstøvsuger, ja, de er smarte. Ja, jeg har lige ikke prøvet på at få fat i sådan en lille en. Nå, jamen det krydser vi fingre for. Vi ses i næste uge, Sørensen. Ja, hej hej. Gad egentlig vide, hvem det var.
Nå, der var jo kommet post. Lad os se her. Statsforvaltningen. Faderskabssag. Nej. Ah, ja. Jeg har vist fået forbydet post med ham der. Den unge lemmel oppe på fjerde. Ja. Han er vist nok en værre en. Nå, jeg ser her på det andet så. Så. Jeg ser. Ah ja, den her, den er til mig, ja. Fra kommunen, ja. Det er med glæde, at vi kan meddele dem. Robotstøvsugeren kommer på tirsdag. Ah ja, det var herligt, ja. Hej far, jeg har taget kager med. Ja, hej Viber, ja. Ved du hvad, jeg tror, jeg har kaffe ude på kanden. Oh, ja. Jeg går lige ud og henter det. Ja? Ja. Så. Skal jeg ikke tage tæppet, far? Jo, det tror jeg vil hjælpe. Ja. Statsforvaltningen. En faderskabssag. Jamen. Ja, der er jo kommet godt nyt med posten. Ja. Ja. Hjælper du mig ikke lige med kaffen, Vipper? Jo, det kan du tro, far. Det var godt. Så vil jeg sætte mig ned. Godt nyt med posten, siger du? Ja, der er jo kommet godt nyt med posten. Ja. Ja. Gæt lige en gang, hvad din gamle far han skal have. Ja, han skal da have sådan en lille en. En lille en? Ja, du er sådan en lille en, der fiser rundt på gulvtæpperne. Jamen far, i din alder? Ja, jeg havde sgu næsten også opgivet, men ja, pludselig en dag, ja, så var der bingo. Ej, men far, hvordan vil du klare det? Jamen, det der pære er nemt. Ja, det kan jo fise ud, ja, mens jeg ser tv, og så når den kommer forbi, ja, så skal de løfte benene. Ja. Og så skal vi lige huske at vinke til den. Hej, hej, løn. Men far, du har jo heller ikke plads. Jamen, plads? Jamen, den fylder jo nærmest ingenting. Ja, den kunne jo bo nærmest hvor som helst. Ja, sågar under sengen. Under sengen? Ja, og så om morgenen, ja, så skal den lige skiftes. Og så er den klar til at futte rundt hele den næste dag. Ja, jeg siger dig, der bliver liv og glade dage her på den treværelses. Far, er du sikker på, at du har gennemtænkt det her? Ja, da. Jeg har da arbejdet på sagen i flere måneder. Hvad har du? Ja, sådan en ting kommer jo ikke af sig selv. Ej, det ved jeg ligesom godt. Jeg har et par stykker selv, ikke? Ja. Men far, hvem har hjulpet dig med... Ja, der bliver du vist nysgerrig, hva'? Ja, du kender jo min statsbehandler nede på kommunen. Hanne? Hende med krøllerne? Ja, og de store. Jo, tak far. Jeg ved godt, hvem Hanne er. Ja. Det var jo så ikke helt hende. Nej. Men jeg er til mokke. Men så prøvede jeg hendes kollega, Brita. Men der var også lukket for det varme vand. Jamen far, det må de jo slet ikke. De er jo sagsbehandlere. Ja, det fandt jeg sgu også ud af. Men så fik de en helt ny en, ja. Hun var ung og nyuddannet. Og hun hed Isabella. Ung og nyuddannet? Ja. Og hun var... Ja, hun var jo så lidt mere løs i paragraferne. Ej, far!
Hun var da i det mindste et menneske af kød og blod, der kunne se, når en ældre herre var værdigt trængende. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvor trængende du var, far. Det her, det er simpelthen ikke i orden. Jamen, herre Gud, ja, vi ordnede det hele for 5 minutter. 5 minutter? Ja, ham her, din gamle far, ikke? Ja, han skruede charmen på, og til sidst, ja, så bøjede Isabella sig simpelthen. Ja, tak for at spare mig for detaljerne. Det er sgu det, jeg kalder for borgerservice. Okay, så må vi jo indstille os på realiteterne, der der kommer en lille ny, og sådan er det. Ja. Hvornår er det så sat til? Jo, den lille den kommer jo så på tirsdag. På tirsdag? Ja, man kan sige meget skidt om kommunen. Men når de først rykker, ja, så går det sgu stærkt. Far, jeg tror altså ikke, du kan overskue det her. Hør nu. Du hisser dig jo op, Vibeke. Jeg tror måske lige, jeg skal hjem og tænke en lille smule over det hele, far. Ja, men gør du det? Ja, så vil jeg til lede på kommunen og se, om jeg kan få fat i et par stykker mere. Vil du have flere? Ja, ja da. Jeg har jo fået hul igennem hos hende. Hende Isabella. Single sommermad. Madprogrammet, der hylder livsglæden og alle fordelene ved singlelivet. Og der er jo mange. Hvis man for eksempel vil forkæle sig selv lidt som single, så er det jo helt vildt billigt at forkæle os selv. Det skal vi singler, for som vi siger, hvis ikke vi forkæler os selv, hvem fanden skulle så? Der er jo ligesom ikke andre. Nej, det må jeg altså undskylde. Jeg har bare været inde i en forholdsvis følsom periode, som har varet 8,5 år. Det er så ondt. Hvis I forresten lige stusser over, at jeg får mig et glas vin, så kan I berolige jer selv med, at det er meget normalt, at kokken nyder et par glas under madlavningen. Der har jeg snydt lidt i forvejen. Hvad er der så på aftenens menu? Jo, det har jo lige været Sankt Hans i Danmark, og når man ligesom har sagt Sankt Hans i Danmark, så siger man også automatisk grillmad. Men som single er der ikke nogen grund til at tænde op i den her mobbedreng. Så jeg har min engangsgrill. Hurtigt brændt af og nem at kassere. Det kender man jo ligesom godt, ikke? Hvad skal vi have på vores engangsgrill? Jo, hvis nu man vil imponere en speciel gæst, så kunne man købe et stykke luksussmørbrød hos slagteren til 600 kroner kiloet. Jeg skal ikke have gæster, så jeg skal have Faxas medister til 9,95. Det foregår på denne måde. Jeg tager min medister. Og så ligger jeg den sådan lige lidt tæt på min engangsgrill, så de rigtig ligger i ske. Og så kan man jo stå og mindes, hvordan det var.
Ej. Og så var der ikke mere i kokkens glas. Hvis nu der er andre singler derude, så kender I måske det der med, at en halv flaske vin, det er lidt kedeligt, ikke? Men en hel flaske, det er også lige lidt i overkanten. Hvad gør man så? Jo, der har vi simpelthen vores 10 liters back in a bombs. Vores 10 liters bad buddy bop. Oh nej. Det foregår på den måde. Jeg tager mit glas. Og så tager jeg bare lige det fra babbet i boksen, som jeg skal bruge. Og så kan resten holde sig i flere timer. Ja. Jeg kan da også lige... til vores medister. Jeg kan godt lide salsa, og til sådan en salsa, der skal man bruge nogle hakket løg. Men jeg gider ikke at stå her og tude hele aftenen, så der har jeg snydt lidt i forvejen. Og tudet hele eftermiddagen. Vi går direkte videre til vores enlige tomat. Den her tomat, den skal blendes til min salsa, så jeg har min... Stop blimpe. Jeg har stavbente. Der røg den glade smiley, hvis du var. Hej. Ja. You can leave your hat on. Ja, jeg gør det ikke. Vi har stavbande. Nu virker Bente ikke. Der er ikke nogen batterier i Bente. Åh nej, de sidder jo i min dilt. Hakker! Batterierne, de sidder i dilthakkeren. Helt sikkert. Vi bruger bare med Grete. Så er der salsa! Nej, nu er pølsen futtet af. Nej. Sådan er det lille engangsgrill. Uanset hvor tæt du er, pølsen må du tænke dig til. Velkommen i vinkælderen. Ja.
Man skulle tro, det var Sankt Hans. Jeg er lige så ensom og tør i kosten som heksen på bollet. Jeg tror faktisk lige, jeg har fået mig en idé til, hvordan man kan få sig en date her til sommer. Hvis nu man er single. Lige et øjeblik. Hej. Er det samaritterne? Det er mig med madprogrammet over i salen. Må jeg spørge dig om noget? Er du single? Det er du? Okay. Så tror jeg har brændt min hånd. Jeg kommer bare hen til dig. Jeg går lige hen til samaritanerne. Du har tabt 100 kroner. Værsgo. Ej, kraftedme, der er gået i lortet. Pis. Har du hele den der sæk fuld af 100 kroner sædler? Ja. Jeg skulle nok ikke stjålet dem, vel? Nej, nej, det sagde jeg da heller ikke. Nå. Ja, det har jeg ikke. Nej, nej. Ja, det er fordi, jeg bor bag stadion, og jeg er så skide træt af, at hver gang der er kamp, så står de og pisser op og ned af min hæk. Så nu er jeg begyndt at liste dig ned med min hækkesaks. Og så, når de mindst venter det, så springer jeg frem, og så siger jeg, 100 kroner, eller jeg klipper den af! Hold da op. Det var da alligevel voldsomt. Men hvis du har hele den der sæk fuld af 100 kroner sædler, hvad er der så i den anden? Satans! Mogens. Mm. Et ord på 7 bogstaver. Natlig aktivitet mellem mand og kvinde. Starter med sam. Sam? Ja. Sam. Nej. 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 Sam. Nej, jeg er også helt blank. Ah, sagde du natlig aktivitet mellem mand og kvinde? Ja. Starter på sam? Ja. Sam. Tale, selvfølgelig. Samtale. Ja, selvfølgelig. Samtale. Du, Tove. Mm. Der er noget, der bevæger sig. Hvor? Ja, noget under dynen. Under dynen? Du har vel lukket katten ud, ikke? Ja, ja. Hvad kan det så være? Ja, det ved jeg da ikke. Ej, så kig da efter. Okay. Edo Mille. Jeg tror sørme, jeg har fået. Hvad har du fået? Hvad er det nu, det hedder? Jeg kan ikke huske det. Hvor mange bogstaver? 7-8 stykker ind og portion. Har du fået pension allerede? Erektion! Jeg har fået erektion! Erik! Ja. Må jeg se? Ja, sørme, så den er god nok. Men hvorfor nu det? Det ved jeg da ikke. Det er så mange år siden sidst. Gør det ondt? Nej, men det er pokkers ubelejligt. Jeg er kommet til sidste kapitel i den her fantastiske bog. Og nu kan jeg ikke bladre på grund af det her. Altså. Tror du ikke, der er noget, vi kan gøre? Jo. Det foresvæver mig, at vi plejede at foretage os et eller andet. Nej, den er væk, du.
Jo, var det ikke noget med, at vi... Nej, jeg kan heller ikke huske det. Vent lidt. Ja? Prøv at købe mig på ryggen. Tror du, det er det? Det er et forsøg værd, og jeg vil så gerne nå sidste kapitel. Okay. Hold op. Oj, det er dejligt. Ja, tak. Det er skønt. Tak. Var det godt? Ja, det var fint. Men det var ikke det. Tror du måske ikke, vi skulle ringe efter vagtlægen? Nej. Vent lige lidt. Det var noget, vi plejede at foretage os hver onsdag. Eller var det hver anden onsdag? Nej, det var den første onsdag i ulige måneder, ja. Ja. Måske er det dig, der skal gøre noget. Mig? Ja. Ja, det kan da godt være hvad. Prøv at røre lidt ved min nakke. Okay. Ej, det er faktisk meget godt, det der. Her? Ja. Men nu tror jeg begynder at kunne huske noget. Ja, der er også noget, der begynder at dæmre her. Ja, og så lidt hårdere. Det er godt, det der. Nu må du altså ikke holde op, vel, Mogens? Nu kommer den. Ja! Hvad var det, der kom? Min hovedpine. Ja, selvfølgelig. Ja. Og se nu her. Fuldstændig ligesom i gamle dage. Ja. Og jeg kan nå sidste kapitel. Skønt. Godnat. TVM har gennem de seneste 8 år dækket stort som småt på Lolland Falster. På grund af coronavirusen er det meget begrænset, hvad vi kan komme ud og dække i øjeblikket. Men når vi kommer om på den anden side, vil vi selvfølgelig dække alt igen. Altså, det er dejligt, det er afslappende, det alt det der stressorial, der er i hverdagen, det forsvinder her. Nu skal vi besøge Traktormuseet i Eskilstrup. En lille film, som vi optog i 2018. Når jeg har fået min middagslur, så skal jeg ud og køre en tur. Så skal jeg have for fuld musik, de fire gear med hydraulik. Med min Ferguson, min Ferguson, min lille masse. Og jeg står her med formanden, Hans Wilhelm Bjerg. Og hvor mange år har I egentlig eksisteret? Jamen, museet her, det har 30 års jubilæum i år. Og det startede jo med et par brødre, som havde en masse traktorer, også biler og sådan noget. Og der skrev en lokal avis om de her brødre. Og det blev starten til, at man interesserede sig for et traktormuseum. Og i 88, der flyttede man ind. Den 12. maj, der åbnede man. Så vi har faktisk 30 års jubilæum i år. Museet er en selvejende institution, men der er også en støtteforening. Og det er støtteforeningen, som medlemmer, som arbejder her. Og det er alt sammen frivillig arbejde. Og vi kommer en 4, 5, 26 faktisk hver mandag formiddag og arbejder her. Og nogle arbejder i værkstedet. Men museet har cirka 100 traktorer i udstillingen. Og så har vi vel 120-30 stykker ved siden af, som står på depot, som er dublettere, og nogle, som ikke er sat i stand. Hvor mange er I egentlig, der arbejder på alle de traktorer? Det er jo ikke noget etmandsjob. Nej, altså, vi er de her 5-26, der kommer cirka hver mandag, og hvor vi gør klar til sæsonåbningen. I sæsonen har vi selvfølgelig ikke så meget lavet, men værkstedet, den i dag er en 8-9 mand, de arbejder faktisk hele mandagen på at istandsætte traktorer. Vi har masser af traktorer, som der skal istandsættes. Vi kan klare en 2-3 stykker på en vinter og sætte i stand. Dem, der står, ser jo vældig flot ud. Det må være et mægtigt arbejde, I har lagt i det.
Jamen, der ligger rigtig mange timer i det over de 30 år, som der arbejder med det. Den tidligere formand, han sagde, at når vi når 70 traktorer, så holder vi. Nu har vi cirka 230. Ja, det er da noget. Det er også et stort hus. Må jeg lige spørge om, hvad har der egentlig været her, før det blev traktormuseum? Jamen, det er egentlig pudsigt nok, fordi bygningen har 100 års jubilæum. Det blev bygget i 1918 til et frøfirma. Det brugte man, og så i 68, der byggede man et stort lager uden nord for Nørreslev, og så blev det her nedlagt. Men så den gamle Nørreslev Kommune, de overtog bygningen. I dag er det så kommunen Guldborgsund, der ejer bygningen. Så vi har, ja, vi låner den, kan vi sige, og får et lille tilskud til at drive den. Ja, ja. Ved hvad, det lyder alt sammen spændende. Jeg synes, vi skulle tage en tur rundt i bygningen, så kan du fortælle lidt om alle de mange flotte traktorer, som I har. Vi gør meget ud af at have historien bag traktorerne. Det er sådan, at vi samler faktisk kun på traktorer, som har kørt i Danmark. Og vi vil meget gerne have historierne bag traktorerne, og det prøver vi at holde styr på. Hvor mange forskellige modeller har I egentlig? Det kan jeg ikke svare dig på, men der er mange. Vi mangler stadigvæk et par mærker endnu, som der ikke var så mange af. Dem mangler vi altså, og dem kigger vi efter, om vi kan finde nogle af. For uden traktorerne, så kan jeg se, at I har en hel masse gamle motorer. Jamen, vi har cirka godt 100 motorer, en 50-60 stykker i udstillingen, som vi har nede i kælderen. Vi har blandt andet mange bugmotorer. Vi har faktisk en komplet bugtraktorsamling, som der er den danske traktor. Vi har en stor samling af bugtraktorer. Det er jo den danske traktor. Det var to maskiningeniører op fra Aalborg, som rejste til USA og arbejdede på nogle forskellige lastbilfabrikker. Det blev så ikke lastbiler, de producerede. Det blev motorer. Og senere hen blev det så traktorer. De startede i Hørve, men flyttede senere til en ny fabrik i Kalundborg. Den her, kan man sige, hvorfor er den grøn, når buk normalt er rød og gul? Det er en prototype. Der blev lavet en 17-18 stykker af den, og vi mener, der blev 5 i Danmark. Resten blev sendt til Mærskes kaffeplantager i Afrika og i Brasilien. Det var fordi 22 kørte buk lidt fast, og så gik Mærsk ind i det. Det er en prototype, og det er forgængeren for den, som kom i handen, der her DZ30 og senen D30, og så kom der 302 og en, der her 403. Det bliver de mest populære traktorer. Den store, vi har dernede, der har vi også prototypen, men den er ikke istandsat, og vi kan ikke have flere bugtraktorer her endnu. Men det er en fast udstilling, vi har. I 66 kommer den gule serie. Det var verdens første serieproduceret traktor, som havde fast førerhus, plant gulv og et sæde, der kunne indstilles til føreren. Men den blev kun produceret i 1,5 år. Men det var en virkelig god traktor. Der var et handicap. Der var en meget støj i førerhuset, fordi man har ikke fået gummi og hængt dem. Nu, min far han fik en klodsmajor den 18. august i 48. Og så kan jeg sige, hvorfor kan du huske det? Jo, det var min 4-års fødselsdag. For da den kom kørende op ad vejen, så troede jeg, det var min fødselsdagsgave. Men det var det så ikke. Hver år så har vi et nyt emne, en særudstilling. Og sidste år, der havde vi sjældne traktorer, som vi har her. I år, i 18, der har vi valgt Munktel og Volvo. Men de traktorer, de er så store, så dem kan vi ikke tage op og ned. Så vores særudstilling, den er på første sal i år. Men sidste år, hvor vi havde den her særudstilling, er vi den Ford med. Den Ford her, den er 100 år gammel. Og den har for øvrigt været med i en Morten Koch-film. Så den er vi lidt stolte af. Vi har en lille smule problem med, at den kan køre. Men den skal nok komme til at køre. Den traktor, der står der, det er faktisk den første international traktor, der er lavet. Det er sådan, at traktorerne, vi forsøger, at de kan gå, men der er nogen, der er så sjældne, og vi kan ikke få særdele til den.
Blandt andet den der er ret sjælden. Den kan ikke køre. Men ellers kan de køre næsten alle sammen. Den store, der står helt nede bagved, det er en lidt sjælden traktor. Vi mener kun, der er en i Danmark tilbage af den. Det var en ung jysk landmand, der rejste til USA og opdagede den traktor, dog, de brugte til at pløje den amerikanske prærie op. Så fik man sendt en til Danmark, om den kunne pløje hen op, og det kunne den. Vi mener, der er kommet fem til Danmark, hvor de er fire, de formentlig er gået til. Der står en blå traktor, Danhorsterne, det er også en dansk traktor. Så vidt vi ved, blev der produceret en 270 af den. Den farmal, vi har der, den er lidt speciel, en MD'er, fordi den har dobbelt topstykke. I den ene side sætter der fire tændrør, otte ventiler, i den anden side sætter der fire dyser og otte ventiler. Og når man har kørt den varm på benzinen, så slår man over til diesel. Den har vi gjort meget ud af, og det koster os ca. 29.000 at sætte den i stand, plus en masse arbejdstimer. Men det er jo sådan nogle traktorer, der gør, at det er sjovt, når ikke der er så mange af dem. Som sagt, så har vi en særudstilling hver år, hvor vi skifter. Og i år, der er det Munktel og Volvo-traktoren. Og de er så store, så vi har problemer med at få dem op og ned, så derfor har vi den på første sal i år. Munktel var en herregårdstraktor, den der. Den der var det også. Det er en diesel. Den der, det der er en benzin. Men det var en meget anerkendt traktor. Den Lands Bulldog, vi har, står der, som er en af de store. Den har gået på Korslitse. Men da jeg er barnfødt til nabo til Aalholm, der kan jeg huske min barndom. Om efteråret, når de begyndte at pløje, så startede de klokken 6 om morgenen, og så kørte de toholdsskift, og så stoppede de til klokken 12 om aftenen. Men så kunne vi høre traktoren, den stod derude sådan, dung, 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 sagde den. Og min far spurgte så derude, forvalteren derude, hvorfor den stod derude. Jo, de kunne ikke køre den ind på lagen eller i hallen, fordi de skulle over en offentlig vej, og det var på jernhjul, så den ville ødelægge vejen. Men de kunne heller ikke starte den, hvis den blev koldt derude. Fordi det er jo en glødehusmotor, det vil sige, at den blev varmet op med en blæslampe. Om vinteren så kunne man ikke få varmet den op, så kunne man ikke kunne starte den. Så siger jeg, jamen den bruger der vel lidt dieselolie. Ja, ja, det gjorde den nok. Den brugte nok 1,5 liter for at gå fra klokken 12 til klokken 6. Og dengang så kostede dieselolie ved 12-13 øre eller sådan noget den stil. Den traktor, der står der, en Utos, det er en rumænsk traktor. Dem gik der ikke ret mange af herhjemme. Den var for øvrigt heller ikke ret god. Men historien om, den kom til Danmark, det var en fiskeimportør fra Nordjylland. Han fik solgt en hel del fisk til Rumænien, men de havde ikke rigtig nogen penge, men de havde nogle traktorer, så der kom 40 traktorer til Danmark af den. Men det var en meget kedelig traktor, men vi var heldige, at vi har fået fat i en, fordi de blev hurtigt skrotte. Under krigen der var gode råd jo dyre til, fordi man kunne jo ikke rigtig få brændstof. Der var jo rationering på det. Men der var en del, der fandt på at lave sådan nogle gasgeneratorer. Og det er blandt andet en af dem. Og de kunne egentlig køre ganske fortræffeligt, selvom det var en Norad monstrum at se på. Men det fungerede, og der blev lavet en hel del, og der var også nogle landsbysmede, der selv kunne hitte på at lave sådan en. Den traktor der fik vi et tilbud om at købe her i foråret. Og det er Findimotøren ned i Sønderjylland, som havde den. Det her det er en 24, eller en Diesel Ross 24. Han har så flere modeller af den, men han vil gerne sælge den. Han ringer og siger, at der er en, der er interesseret i at købe den for 27.000. Men hvis vi vil give det, så vil den blive på museet. Så der måtte vi jo så finde lidt spareskillinger frem og købe den, fordi det er en lidt sjælden traktor. Men det er en Find, og de kører på vejene i dag, de store Find. Den er totalt renoveret, både uvendig og indvendig. Så det er sådan en lidt spændende traktor her.
Formaltraktoren kom der mange til der med under Marshallhjælpen. Og det mærke, der ser her, det fortæller, at den er kommet med Marshallhjælpen. Og der var en landmandssøn over fra Vestlandet, der rejste til USA. Og han kommer hjem, så køber han en gård. Og så vil han have sådan en traktor. Han kører til maskinhandleren. Men den var selvfølgelig for dyr. Dem kunne han skaffe billigere hjem fra USA. Han får også en hjem fra USA. Men den gik ikke ordentligt. Så, og landsbysmændene, det er først i 50'erne, de havde jo ikke meget forstand på traktorer. De kunne sko en hest, men lave en traktor kunne de ikke. Så får han, må han jo gå til forhandleren, og han kommer ud, og så siger han, har du en hammer? Ja, han hentede en hammer, og han gik en omgang traktoren. Har du ikke en, der er større? Sagde han. Landmanden må da stadig en gang til. Og så pludselig så får traktoren sådan en om på siden af motoren. Prøv så at starte den. Og så går den, som den skal. Og tak, det var jo dejligt sådan noget. Et stykke tid efter kommer der en regning på 101 kroner. Nu skal vi se, det var i 50, det var jo mange penge. Så han røg jo ind til telefonen og sagde, det var det dyreste slag, han nogensinde har fået slået. Synes du? Det er du kun givet en krone for. De 100 kroner, hvad er det så? Ja, det var for at vide, hvor du skulle slå. Så han nåede jo sådan set ham alligevel. Den traktor, vi står ved her, det er faktisk den første Ferguson, der har lavet. En Ferguson Braun. De fleste af dem, der blev lavet, de gik til Norge. Den her blandt andet også købt hjem fra Norge. Men der har lige været en aktion i Irland, hvor der var en mand, som absolut ville have en. Den gik for 265.000. Det har vi altså ikke givet for den der. Siden så kom det, vi kaldte den grå Ferguson. Og så går man i samarbejde med Ford. Og der har vi den blå. Siden så begynder Ford at lave en model selv, hvor de kuperer livssystemet på Ferguson. Det ender med en retssag, hvor Ford taber og må betale en erstatning på $10 millioner til Ferguson. Men det er sådan, der er solgt over 33.000 grå Ferguson i Danmark, så det var virkelig en konkurrent til andre mærker. Hvorfor er Ferguson valgt? De første Ferguson, der kom, de var sorte. Men efter krigen, så blev de grå. Det viste sig, at den engelske flåde har købt tonsvis af maling hjem, og nu fik de jo ikke brug for det, da krigen var slut. Så forærede man den grå maling til Ferguson, og derfor blev den sådan set blå, eller grå. Den der maskine har vi fået ind fra Amager, og det er en Estagon høster. Estagon, det er jo et krydderi, det ved damerne som regel, når om. Men det er dyrket i Sydtyskland og i Norditalien. Men der var en gartner inde på Amager, som havde en 425 tønder land, som han høstede til Heidelbergfabrikkerne. Den er fløjet herop, og det er den eneste, der er. Så sker der det, at dem i Tyskland, man begynder at behandle det på en anden måde, knuser det, så det bliver leveret i sække til Heidelberg. Det vil han så ikke investere i, så han stopper der. Desværre så dør manden et par år efter, og så ringer enken og spørger, om vi var interesseret i den der. Og det var vi selvfølgelig, fordi det er den eneste, der er, og det er en speciel køretøj. Den laver sådan nogle små næge, og den kan køre. Det der, det er egentlig, det er en skravet model. Vi har lige fået den hjem her, for det er 3 uger siden, jeg hentede den hjem. Der er smalle forhjul, som de grå Ferguson. Der er ingen omdrejningstæller på den, og kraftudtaget, det er ikke dobbelt kraftudtaget på den. Det er sådan en skrav. Den var cirka 1000 kroner billigere end de andre. Vi har en samling af Sivart-sprøjter. De er lavet nede over hovedet af Rasmus Sivart. Og det var en meget, meget stabil sprøjte. Det vil faktisk sige, en, den vil ikke kunne laves i dag, for den ville være alt for dyr. Men på et tidspunkt, der kom de økonomiske vanskeligheder at stoppe. Og så overtog Hardy. De overtog simpelthen Sivart-fabrikkerne, men kører et helt andet koncept. Hardy er jo vel nok en af første største arbejdspladser i dag. Lands Bulldog er der solgt en del af herhjemme. Det er jo en tysk traktor. Den har jo sin egen ly, fordi det er en enstemplet.
og den ligger vandret. De er sådan set, når de gik i tomgang, så kunne forhjulene næsten stå og klappe asfalten. Bortset fra den, der står her, den har faktisk en motorcykelmotor og står foran, så den er lidt utraditionel i forhold til de andre Lands Bulldogge. Lands Bulldog gik jo så senere i samarbejde med Lands, John Deere Lands kom de så til her. Og i dag der er en stor fabrik, der laver John Deere traktorer i Tyskland, men Bulldoggen, den er jo væk. Den kom jo der i, ja, helt tilbage før krigen, var der nogle enkelte, og så ellers blev der solgt en del der i 50'erne. Deutz var også en ret kendt traktor, der man er gået i mange af, og selv den dag i dag producerer der Deutz traktorer. Vi har lige den bæreste derhen, har vi lige fået ind. Vi fik tilbudt, den kom over fra Fyn, og den er fuldstændig intakt og ligner jo næsten en ny. Algier var også en ret almindelig traktor. Den lille encylinder, som vi har her til højre der, den var der mange, der købte, og så kørte de mælk til mejerierne. Den var den gang, man slæbte rundt med mælkjunger. Så den gik på de mange sådan husmandsdager. Så kom den 2-cylinder, 3-cylinder og igen 4-cylinder. Men på et tidspunkt, der kører man lidt fast, og der går så det firma Porsche, de går ind. Og i dag, eller så kom de til at hedde Algier Porsche, og nu hedder de så Porsche. Der er vi David Braun-traktoren. Og selvom de to der de ligner hinanden, så er der forskel på den. For den ene, det er en klubmaster. Og der kan man se, der er et dobbelt sæge. Og så kunne den løbe en 50 km i timen, hvor den anden den kun kunne løbe 18-20 stykker. Så der var en del, der købte den. Så kunne man jo have mor med i byen. Den er en del fornøjelse af, at mange børn de skal hen og trykke på den. Og så kan de se, hvordan det hele fungerer. Hvis du prøver at komme herom og kigge, så vil du kunne se stemplerne, der arbejder. Dermed slutter vi ugens første udsendelse. Du kan altid nå at gense den på vores YouTube-kanal, og du kan finde flere informationer om os på vores Facebook-side eller hjemmesiden, der hedder tv-m.dk. Vi er tilbage på onsdag kl. 22 med mere lokalnyt.